Hvis I giver slip på min førtidspensionist penge, som jeg er velfortjent om på alt det nedlukning, I gjorde, og alt det folk har været igennem for 2 år siden, hvad vi skulle igennem alt det der coronapandemi, og altså, helt ærligt, ikke også? Og I giver bare fucking slip på mine penge, jeg skal have dem alle sammen. Jeg er velfortjent dem, og alle de fortjener deres fucking penge, og bruge dem på dem selv, hvad de har lyst til at bruge dem på. Sådan er det. Giv slip på mine penge. Førtidspensionistpenge, I skal ikke gå imod dem. Dem har vi velfortjent efter det, der er sket. Og efter det, vi har været igennem. Med alle de restriktioner, der var. Så er vi velfortjent at bruge de penge, vi fortjener det så meget, at det skal være gratis land at bo i. Af simple årsager. I tilfælde, I går ind og lukker landet ned igen, og i tilfælde, I gør de det med restriktioner igen, som folk de bliver sure på og skal klare sig igennem igen i regeringen, så er det vigtigt. Hvis I giver lidt på mine penge og giver mig mine penge, så giver jeg også lidt på mine bekendtskaber. Det kan jeg love jer for i regeringen. Og give dem penge, som de fortjener, efter det nummer, I laver i regeringen. Folk bliver ramt af pandemierne alligevel. Så I kan ikke gøre noget. Lad folk blive ramt, og lad folk dø som fluer. Og lad folk få det bedste ud af livet, så længe de har liv. Og derfor, hvis I ikke giver slip på mine penge, så giver jeg heller ikke slip på mine bekendtskaber. I skal ikke gå ind og ikke give mig de fortjente penge efter nedlukning af Danmark, og efter det, vi havde været igennem. Det er velfortjent, at vi får de penge. Det er velfortjent, at vi får de penge i samfundet. Så kan man lade være med alle de der restriktioner. Det er velfortjent, at vi får vores førtidspensionist fuldt ud. Til os, der er førtidspensionist, og folkene, de får deres. Og lade folk bo gratis. Men i det mindste. Og hvis I ikke giver sig på mine penge, og kommer med de fortjente penge, om på det nummer, der er blevet gjort i regeringen, og i tilfælde, at det sker igen. Og i tilfælde, at det sker igen, med restriktioner, af sikkerhedsårsager, så vælger jeg at holde fast. Ligesom I ikke kan give slip på mine penge, og lade mine penge bare frost til mig. Det vil man ikke gerne have godt af. Så kan man lade være med alle de numre, man har gjort i regeringen, med nedlukninger og restriktioner. Det skal fandme ikke gå ud over vores penge. Er det forstået? Det skal ikke, det der, og det skal ikke gå ud over, det skal ikke gå ud over samfundet, bare på grund af en pandemi. Samfundet bliver ramt af det alligevel. Så det. I giver bare slip på mine penge, og kommer med dem alle sammen. Der skal jo gerne være stå 12.000, som det plejer at gøre. 12-11.000, som der plejer at gøre. Og det skal der blive ved med at gøre, efter det der er sket. Ja, men det, jeg har heller ikke valgt at bo her. Jeg har ikke valgt. De er et voksen menneske. Forstår I ikke det, samfund? Hvad fanden bliver jeg ind? Hvad fanden bliver jeg ind med mine penge? Folks penge? Hvad fanden bliver jeg ind? Når I gør sådan nogle nummer selv. Når I gør sådan nogle træls nummer selv. Så skal det fandme ikke gå ud over vores penge. Heller ikke. Jeg skal nok blive overbevist en gang, at I bliver nødt til at give mig alle mine penge. Inden I får så det, som en konsekvens på det nedlukning, I har haft gang i for 2 år siden, og det vi skulle være igennem, alligevel blev ramt. Så giv os nu os penge, og giv os alle sammen. Det vil man ikke andet have godt af. Så giv slip på mine penge. Velfortjente penge.